Det er Christian. Hej. Ja, jeg er her nu. Jeg landede i morges. Hvad? Hvad? Ja, jeg barberede mig i morges, hvis du gerne vil. Men jeg har det godt. Lige nu går jeg og ser på landskabet. Mit fædreland har sgu smukt. Jeg får helt lyst til at flytte hjem igen. Men det får nok sine problemer. Jeg siger, det får nok sine problemer. Ja, men jeg skal nok klare det. Hvad? Du falder udenfor? Okay. Hej. Christian, min bror! Dit gamle svin.